Torsdag den 25. januar kan meget vel gå hen og blive en ret afgørende dag for Ishøj Kommune, for på et ekstraordinært byrådsmøde, som netop er slut, ja, der har Ishøj Kommune altså besluttet, at Ishøj Fællesantenne skal på vej til at blive en brugerdrevet og brugerejet antenneforening. Og borgmester Ole Bjørstrup, hvad menes der helt præcis med, at Ishøj Fællesantenne skal være en brugerdrevet og brugerejet antenneforening? Ja. Der ligger det i det, at det kommunale engagement skal langsomt afvikles. Jeg ved godt, det sker jo ikke fra det ene dag til det andet, måske først om et par år er det færdigt. Der er så mange ting, man smider ikke en antenneforening kommunalt, der har haft så store problemer i hovedet på nogle private, som heller ikke kan styre det. Nej, men vi vil gerne sammen med et brugerråd, det er så overgangen, der bliver nedsat, og som vi vil sørge for at blive nedsat, så vil vi sørge for, at man arbejder hen mod den løsning og få på bare lidt længere sigt, ja, så i den periode, vi er i selvfølgelig, at få den her brugerstyrede antenneforening, som kan køre det videre. Kommunen har ikke ekspertisen og kan ikke fortsætte det her. Det er heller ikke en kommunal opgave. Nu har vi gjort det i mange år, men tv-udbuddet er jo så komplekst og så mangeartigt i dag, at det skal køre på en helt anden måde. Det er jo sådan set det, der ligger til grund for det. Og jeg skal lige sige, en anden del, som vi går ind på her, det er, at vi siger, vi bryder ikke kontrakten med Kabel Plus. Vi siger, at de skal have lov at bevise, dokumentere, frem til den 31. oktober, som der står i kontrakten, at de bruger det, som mest parcelhusejere, der er tilbage, bliver opgraderet til det, der hedder DOCSIS 3.1, altså den hurtige internetforbindelse, uden at man behøver at bruge fiber. Kan de løse den opgave, så har de løst kontraktens opgave, og så vil vi være tilfredse. Løser de den ikke, så må vi sige, så er det en misligeholdelse af kontrakten. Men den mulighed skal de selvfølgelig have. Sådan kort fortalt, hvad vil det så være fordele for hele Ishøj Fællesantenne, at den bliver brugerdrevet og brugerejet i forhold til det kommunen, der skal stå for det? Jo, det betyder, at en brugerejet og drevet forening kan jo tage kontakt uden de store udbudsforretninger, som vi kører i dag som offentlig myndighed, tager kontrakt til et fællesantenneanlæg, det tidligere Brøndbynet, som nu hedder Antenneforeningen af 1865, tror jeg nok, det hedder. Og så kan man gå ind der og sige, kan vi få nogle gode løsninger og nogle billigere pakkeløsninger eller individuelle løsninger end dem, vi har i dag. Det er den mulighed, de har. Den har vi som kommune ikke. Tak for det, Ole Bjørstrup. Vi kommer lige tilbage til dig igen lige lidt med et opfølgende spørgsmål, men nu vil jeg også gerne lige høre fra Lennart Harper Nielsen fra Venstre. I har jo også været rigtig meget på gaden og hele taget vælten omkring hele det her med Ishøj Fællesantenne som opposition selvfølgelig også, og I har valgt at vente med en stillingtagen i forhold til det her med, om Ishøj Fællesantenne skal være brugerejet og brugerdrevet. Hvorfor vil I gerne vente med at tage stilling? Jamen det vil vi gerne, fordi vi synes, at vi gerne vil have afklaret, om der er nogle ting, der kunne være ukendt for os i det her område. Vi er sådan set ikke imod, at det bliver brugerejet, fordi vi er helt enige med resten af byrådet, at det her er ikke en kommunal opgave. Vi har jo haft det her som kommunal opgave, ja, i mange år, og vi synes jo i bund og grund, at tiden er vokset fra det, og vi har i lighed med andre opgaver og projekter i kommunen jo fundet ud af, at det er ikke noget, som et byråd skal tage os af. Om et brugerråd, et brugerpanel eller hvad det ellers er den rigtige løsning, det kan det meget vel være. Men vi vil gerne undersøge, hvad er der egentlig af værdi i det her. Og før vi sådan set kender det, så vil det være rart at have et ordentligt belyst grundlag for at kunne stille os. Vi er ikke imod det, og det ender nok også sådan. Men der er også rigtig mange, som gerne vil have, at der bliver gjort noget ved det her problem hurtigst muligt. Og man ser jo også, nu det er det inde i byrådet med de fire partier, der har været til stede i dag, som ud over jer vil sætte gang i den her løsning her. Men er det ikke bare med at få sat gang i det så hurtigt som muligt? Jo, men det der jo er i det her, sådan, det er, at vi kan ikke sætte gang i noget som helst, så længe vi har kvalitet på vores internet og vores tv-kanaler til vores borgere. Specielt de borgere, der nu er ude i parcelhusene, de har jo både problemer med udfordringer med internettet, men de har også udfordringer med deres tv-signaler. Og før er det løst, før kan vi ikke gå ud og gøre noget som helst ved det her. Sådan. Og der må vi lægge pres på Kabel Plus, at nu skal de altså til at komme ud af busken og så få det her ordnet. De har en klokkeklar aftale om, 31.10., altså 31. oktober, der skal det jo være oppe i den DOCSIS 3.1, som det hedder, meget teknisk. Og sådan er det. Det er absolut sidste frist, ellers er du ud af vagten, hvis det står til Venstre. De har haft rigelig tid, og at de valgte den 1. i 6. at køre med fuld power ud over skrænten, og ikke vide, hvad de har med at gøre, det er ikke vores udfordring. Det er deres.
Der er ingen tvivl om, I fra venstre side rigtig gerne vil ud af kontrakten med Kabel Plus her, og der er også mulighed for det, når vi runder den 31.10. Lige nu er der ikke på grund af en masse kontraktforanstaltninger, man så må sige. Men der er jo også rigtig mange borgere, som faktisk er meget tilfredse med Kabel Plus og den service og også de produkter, som de leverer. Hvad med dem? Altså dem skal du også tage hånd om. Hvad har du at sige til dem? Jamen prøv at høre, den forrige leverandør havde jo også nogle udfordringer med service og kvalitet. Altså det må vi jo indrømme, og sådan er det jo. Og der vil altid være nogen, der synes, det er godt, og nogen, der synes, det er skidt. Vi kan jo bare se, at en lang række af de borgere, som har, også i den forgangne valgkamp og sådan ting, der ved vi jo, at der er virkelig mange borgere, som har været udfordret, og de har fået en ualmindelig ringe service for vores nuværende leverandør. Og det kan vi ikke leve med. Altså, vi har jo truffet en beslutning som byråd, der jo har kastet 10.000 borgere ud, eller huse og husstande ud, i noget, som jo var kaos. Altså de første 3 måneder, der kunne man jo dårligt nok sove, fordi man vidste jo godt, hvad der ventede næste morgen. Men hvad med alle dem, der er tilfreds med Kabel Plus? Jamen, de er forhåbentlig stadigvæk tilfreds med Kabel Plus. Og sådan er det jo. Altså, jeg vil da også sige, for mit eget vedkommende har jeg jo haft fin fjernsyn og alt sådan nogle ting, da jeg endelig fik skiftet i mine egne installationer. Men jeg var så heldig, at jeg godt vidste, der var en fejl i min egen interne installation. Men der har været en lang række udfordringer. Der er stadigvæk borgere, som ikke har. Og så er der også nogen, der heldigvis har haft et godt signal, og det er jo dejligt. Og sidste hurtigt spørgsmål her, det er, hvis nu der bliver undersøgt den her mulighed for noget andet end en brugerdrevet og brugerejet, som I stadigvæk venter med stillingtagen til, altså hvor langt vi venter, før I hopper med på vognen? Jamen prøv at høre, altså nu har vi frem til, jeg tror det er marts måned, at vi igen drøfter den her sådan ting her, og der er jo forvaltningen jo sat i gang med nu at finde nogle løsninger og nogle svar på nogle af de spørgsmål, de har fået i dag. Og der er det jo klart, at der træffer vi jo en beslutning, og som jeg siger, vi har ikke noget, vi har intet imod, at det her det går ud af kommunalt regi og bliver på bruger, altså borgerbetjent, eller hvad man skal sige, lave en brugerbestyrelse. Vi har intet imod, vi vil bare gerne kende konsekvenserne, også for de borgere, fordi hvilken regning, og hvad er det, vi overdrager til den her? Altså, det er jo ret vigtigt. Hvis vi solgte, jamen, så ser vi det som beset. og så er det jo de udfordringer. Men jeg taler ikke for, at vi skal se det. Altså, jeg taler bare for, at vi skal have et ordentligt grundlag at træffe beslutninger for. Det seneste har jo vist den beslutning, vi lavede med Kabel Plus. Der var vi i hvert fald ikke rådgivet og oplyst nok om, hvad det var, der vi egentlig gik ind til. Fordi det har vist sig ikke at være godt nok, ikke? Mange tak for det, Lennart Harbert Nielsen. Og så går vi videre ned af rækken til oppositionspartierne, som også har noget at skulle have sagt i hele den her sag her. Og vi stikker mikrofonen hen til Sami Dennis fra SF og lige høre en gang her. I er så et af de partier, som bakker op om den her beslutning med, at I så fællesantenne skal være brugerdrevet og brugerejet. Og hvorfor gør I det? Jamen, vi synes, det er brugerne, der skal bestemme, hvilket tilbud man kan få, enten tv-kanaler eller internettet. Og der skal være en fælles beslutning om det af brugerne, i stedet for at det er en privat aktør, der kommer ind og bestemmer, hvilke kanaler og internet man kan tilbyde brugerne. Nu hører vi jo også, at jeres valgforbundsvenner fra Venstre, de vil lige vente med stillingtagen. Altså, er det ikke bare, nu er I jo også i valgforbundsvenner, er det ikke bare med at få komme ud over stepperne så hurtigt som muligt? Altså, jeg tænker, at det er vigtigt, at man som parti har også har egne holdninger til, hvordan politik skal føres. Venstre, de er jo liberale, og de kan godt have en holdning til, om der skal være noget, der skal være privat eller ikke privat. Og SF, der går vi ind for mere fællesskab og mere demokrati, mere brugerfællesskaber, og det er så det, vi står ind for. Mange tak for det, Sam og Dennis. Og så tager vi også lige Ole Vedel Brands over fra Enhedslisten. Han står lige ved at snakke med en af sine venner fra valgforbundet, nemlig Ole Bækman fra Venstre. Men Ole Vedel Brands, I er jo også med til at gå ind på den her holdning omkring, at Ishøj Antenneforening skal være, fællesantenne skal være brugerejet og brugerdrevet. Og hvad ligger til grund for den beslutning? Ja, det er jo ikke sådan specielt underligt, at Enhedslisten går ind for en bred fundering af de ting, som skal komme vores borgere til gode, og derfor så ligger det at foreningsgøre den som en klar løsning og en klar anbefaling fra vores side. Og nu hører vi så også fra jeres valgforbundsvenner fra Venstre, at de vil vente med stillingtagen til det her. Hvad tænker du om det? Jamen, jeg tænker ikke andet end, at vi og SF og Venstre er enige om at gå sammen om de ting, vi er enige om, og der, hvor vi er ideologisk uenige, der skal vi da ikke gennemtvinge en enighed. Det ville være underligt. Vi er 3 forskellige partier med 3 forskellige holdninger, der bare kan samarbejde på nogle bestemte områder.
Der er heller ingen tvivl om, at du også har været ude og udtale dig i knap så flatterende vendinger omkring K+ og deres kundeservice, for eksempel på tidligere byrådsmøder. Hvilken brugergruppe eller tænker du vil kunne gå ind og overtage, når nu I har sagt så mange ting, som I har? Altså, som det ser ud i øjeblikket, så skal der jo dannes en brugergruppe, der arbejder hen mod omdannelse til en forening. Og der er jo i hvert fald massevis af mennesker på Facebook, der har udtalt sig omkring det, og nogle af dem sidder også tydeligvis inde med noget, jeg vil ikke sige ekspertviden, men i hvert fald noget teknisk indsigt, som jeg ikke selv sidder inde med. Og det ville da være naturligt, at nogle af dem gik ind sammen med nogle af dem, der har en ideologisk holdning til, at ting skal være på en bestemt måde. Og de må meget gerne komme med hver deres ideologier. Det tror jeg trods alt, at det bliver bedst af. Mange tak for det, Ole Vedbrandt. Og så går vi lige over for en sidste kommentar fra borgmester Ole Bjørstrup til hele det her. Det er jo selvfølgelig ikke det sidste ord, der blev sagt i hele den her sag, og derfor så skal vi nemlig også høre fra Ole Bjørstrup nu. Hvad bliver processen så fremover fra nu af? Jamen, processen siger, nu holder vi et møde ret snart med Kabel Plus. Jeg tror, det bliver i næste uge, det er aftalt. De skulle lige afvente, hvad der skete her. Så gør vi dem klar om, at nu skal der altså ske det her. Nu skal vi have det her på plads, den der opgradering. Og det er altså et must. Det er nu eller aldrig, for ellers er vi nødt til at skifte heste. Og så melder vi ud, at vi vil have den her brugerstyre. Vi nedsætter et brugerråd først. Vi kan jo ikke gå længere ud af linjen, end at sige, så starter vi med et brugerråd. Vi kan jo ikke bare som kommune smide det hele i hovedet på nogle brugere, som ikke aner, hvad de skal gribe og gøre i. Og så en god dialog med et kommende brugerråd vil så føre til, at når hele processen er forbi, også kontrakten med Kabel Plus, så overdrages det til en brugerstyret forening. Og kan man ikke risikere, at Kabel Plus, som jo nok også sidder og lytter med på, hvad beslutningen er her i aften, at de simpelthen bare lukker for tv-signalet og internetsignalet i aften? Nej, det kan man ikke forestille sig. Altså, det kan man ikke. Nu må de jo se at komme op på mærkerne. Sådan vil jeg sige det. Nej, jeg kan ikke forestille mig det første. Mange tak for det, Ole Bjørstrup. Tak.